Yes, velkommen til Hej med Matematik. Ved siden af mig, der sidder Nikolaj, og jeg selv hedder Søren. Og vi gør det kort. Nikolaj, prøv at fortælle lidt om, hvad det er, vi skal høre ud og se. Ja, vi har sammen med mymusic.dk haft en konkurrence. Nikolaj, først og fremmest, så tag og kig på fjernsynet deroppe. I stedet for at kigge på mig, og så prøv at være lidt hurtig. Jamen, prøv at være lidt mere på. Ja. Yes. Vi har... Ja, det går ikke. Prøv at høre. Lad os komme videre. Lad os se noget fjernsyn. Det kommer her. Værsgo. Yes, velkommen til Hej med Matematik i marken, som man kan sige. Og vi skal ud og besøge Simon, som har vundet en konkurrence, vi lavede for nogle måneder siden. Hvor, det er kun en måned siden, faktisk, tror jeg. Whatever. Konkurrence, der er foregået på MyMusic, og der har været mange bud, alle har kunne sende ind. Ja, tak, Nima. Giv mig fem. Han har altså lavet det her små klip med et meget lille kamera, sådan et almindeligt... bare et normalt digital kamera, yes. Kan man sige. Det er mig en stor ære og fornøjelse, personligt. Og møde Simon, bare... og han står her. Hej, du skal fucking tage over, du skal også lige sige noget. Vi vil gerne overrække den her præmie, som er for vindervideoen, som du har lavet. Ja, lad os lige få den overrakt så. Det er Tusind tak. Tusind tak. Velkommen Søren og Nikolaj Rarsted. Tak. Det er dagens to erhvervspraktikanter her, yes. På god aften. I var sendt ud som opgaven om at skulle interviewe den her mand, som havde vundet konkurrencen om at lave musikvideo til et af jeres numre. Yes. Hvordan synes I selv, interviewet gik? Det gik godt, synes jeg. Ja. Jeg synes ikke, Nikolaj er så god, men altså, det er det, jeg må tage med hver dag. Jo. Men hvis man skal kigge sådan helt nøgtern og lidt journalistisk på det, så fik han jo ikke sagt andet end tak. Nej, det er vel også det. Det er den bedste. Det er jo det er smukt ord. Ingen tvivl om det. Det er alt. Tak er et dejligt ord. Nikolaj, hvornår synes du på jeres tv-station her, at Søren er allerfedest? Jamen altså, han har jo lidt mere erfaring end mig. Men Søren er sgu lidt irriterende nogle gange, synes jeg. Jamen i virkeligheden, så var det bare fordi, vi ville lave det her. Hele historien handler om, at vi var i USA, Nikolaj, sidste år, og der kørte vi rundt, og vi havde noget tid, vi skulle spille. Og så for sjov, så filmede Nikolaj mig, hvor jeg kørte sådan en enemandsshow, hvor jeg sådan en udenlandsdansker. Og så da vi kom hjem, så lavede vi noget op på taget af det pladeskab, vi har, hvor vi ville præsentere de forskellige videoer, vi har lavet. Og det blev meget sjovt, faktisk. Og så lige pludselig, så var der rigtig mange, der havde været inde og se det på Ekstra Bladet og så videre. Og så opstod hype. Ja, Hej Matematik TV. Præcis. Det gjorde det faktisk. Fordi I er jo en popduo, der hedder Hej Matematik. Uh-huh. I laver musikvideoer, han har vundet en konkurrence ja, på nettet om at lave en video for jer og alt det der. Og nu vil I så være tv-stjerner også. Alt det her, det skyldes jo den her station, som så ligger ude på nettet. Den vokser jo. Det er en stor station. Yes. Vi skal lige se et lille klip derfra. Vi kommer ind et sted, hvor der er lidt uenighed om jeres tos rollefordeling i bandet. Yes. Ja. Jeg arbejdede i Aqua i mange år, og jeg havde det rigtig fint med at stå der, hvor jeg stod. Hør her. Hvis man skal signalere klart, hvem der har med Matematik, så skal vi da stå sammen. Det skal vi da, men du står der også på scenen. Det kan alle ved at se. Og vi tager der bare jakkesæt på, og så tager de andre t-shirts på, så kan de sagtens se, hvem der har med Matematik. Sådan, det var det, der lige fra Hej Matematik TV, hvor I sådan ligesom får snakket jer ind på det. Det kan jo godt være, at I på et tidspunkt skal arbejde lidt med timing og for det der med at få nogle budskaber ud over skrivebordet. Ja. Det er jo en vigtig ting. Ja. Sådan. Men ja, hvad siger du, Nævner? Ja, det skal lige siges. Altså, vi prøver ikke at være komikere med det her. Nej. Altså, men vi synes bare, at vi kunne, da vi nu havde muligheden, få fortalt nogle ting, som mange andre også kan fortælle med live, for eksempel, som vi skal spille her til sommer. Og andre ting, der skal ske. Fortæl det på en sjov måde, i stedet for bare at skrive det på MySpace. Hvordan er det så at sidde nu herinde i god aften? Sådan, ved det rigtige, ved det rigtige tid. Altså, ærligt talt, så er det helt dejligt. I har jo jeres egen station, som sagt. Vi har været inde og kigge på YouTube i dag. 936 hits har der været. Og I er på vej til, erklæret mål er at slå TV2. Det er snart 1000. Nej, nu hører jeg.
Jeg hører lige ude fra kontrol nu, der er en mere, der har klikket ind. Jeg har 940 seere nu. Vi må se, hvor mange der kommer her i aften. Hvor mange I hiver fra jer. Prøv at høre, I får en chance mere for at være i fjernsynet, når vi lige om lidt skal sige farvel. Det er jo sådan noget studieværd, der gør. Det er det. Men allerførst skal vi lige en tur ned på rulletrappen. Perfekt.